Hey guys, jeg starter vitterligt altid mine vlogs på samme måde. Jeg ligger her i min seng med en knold og ser helt slattet ud. I dag der er det onsdag den 8. september. Vitterligt, der sker ingenting i dag. Altså, det eneste der er, det er, at jeg skal have lavet vipper kl. 19, fordi at, det trænger de til. Jeg har ikke noget morgenmad. Det skal jeg købe. Det her bliver bare en hyggedag. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske. Vi ser, hvad der kommer til at ske. Så ja, lad os egentlig stå op, så vi kan få noget ud af dagen. Den er 11, og jeg ved ikke, hvad der sker for tiden, men sådan, jeg falder sent i søvn og står sent op, og jeg hader det. Altså, drømmescenariet ville være sådan der, at vågne af sig selv klokken 8:30 eller 9, men jeg vågner 10:45. Min mave rumler mega meget, og jeg har vitterligt intet morgenmad. Så jeg tænker, at jeg lige vil hoppe ned i Netto, og så tror jeg lige, at jeg køber noget ind. Sådan så, at jeg har noget morgenmad og noget frokost og yes. I går var jeg normal, fordi der kan man få alle mulige luksusting for billige varer. Og det er sådan noget, man begynder at lægge mærke til, når man flytter hjemmefra. Så skulle jeg købe opvaskesalt. Special salt til min opvaskemaskine. Og til jer, der ikke er flyttet hjemmefra endnu. Det her er, hvad I skal bruge jeres penge på. Det er spændende. Og også noget, der skal i din opvaskemaskine. Et rimelig tit, faktisk. Det er sådan noget her, der hedder afspændingsmiddel. Om jeg vidste, hvad det var, inden jeg flyttede hjemmefra. I går vaskede jeg lige de her håndklæder. Når man skal ud på strøget i den her tilstand, og folk tror, at det er sådan, man går på strøget. Totalt modlys. Hey. Jeg tager altså lige min cykel, fordi så går det 10 gange hurtigere lige at cykle derned. Det her er vitterligt så typisk indre by. Der var så mange mennesker. Men det er nok fordi folk har frokostpause. Det er sådan 11:45-agtigt. Jeg havde alt for meget tøj på. Jeg svedte så meget. Og min negl var flækket. Så den blev ved med sådan der at flække endnu mere. Fordi jeg sådan støtte den på ting. Puh, jeg skal bare have morgenmad. Og så skal jeg i bad. Jeg har faktisk også købt ind til lasagne. Hvad? Ej, men hvor klør alt. Jeg har så meget et andet næseklør-syndrom. Jeg skal lige falde til ro. Det er fordi, at i forgårs, der gik mit kamera bare i stykker, og det er mega irriterende, fordi jeg har ikke gjort noget ved det. Jeg har haft det i 10 måneder, og så valgte det bare ikke at tænde, og jeg søgte lidt på Google, og jeg fandt frem til, at det var sådan et problem, der skete ret tit ved lige præcis det kamera, jeg har. Så det er lidt irriterende, men ja, jeg var ligesom nødt til at købe et nyt, og så tænkte jeg, at jeg har sikkert sådan noget garanti på det. Så jeg skrev sammen med den forhandler, jeg købte hos, og nu har jeg så sendt det til Holland. Og det koster 156 kroner at sende noget til Holland. Så nu har jeg sendt det gamle til Holland, men jeg har købt et nyt, som jeg kun kunne få i Lyngby. Så jeg kunne så tage hele vejen til Lyngby med offentlig transport i går. Og så skulle jeg købe sådan noget for 900 kroner sådan noget, hvis det går i stykker. Og det er bare, det gør det sikkert, så det er godt, jeg købte det. Men hvor ting er bare dyre. Jeg skal lave morgenmad, og jeg tror, at jeg laver ristet rugbrød med pikant. Fordi at det smager seriøst så godt, at det er lige, hvad jeg har lyst til lige nu. Altså, det ser ikke så fancy ud, men det smager altså virkelig godt. Jeg har lige spist morgenmad og lige siddet lidt på min telefon. Jeg ved ikke, jeg er sådan ret træt i dag. Måske det hjælper lige at tage et bad. Den her video, den er jo i samarbejde med Nextory. Og hvis I så min sommerhus-vlog part 1, som også var i samarbejde med Nextory, så snakkede jeg jo om alle de her bøger, og jeg sagde, at den næste bog, jeg godt ville læse, det var den her Kvinde kendt din historie. Så den har jeg lige været ind og finde på Nextory. Jeg vil egentlig bare begynde at læse den, og så tror jeg bare, at jeg vil læse den, når jeg står i badet, og når jeg lige smager mig ind i creme bagefter, og børster mine tænder, og lige tager tøj på, så jeg lige får en lille smagsprøve af det. Og så når jeg kommer ud af badet, så vil jeg snakke lidt om den rabatkode, som jeg har til jer, som kan give jer 45 dage gratis inde på Nextory, hvis nu I kunne tænke jer at prøve det af, inden I signer jer op til noget. Så den her Kvinde kendt din historie, spejl dig i fortiden af Gry Jeksen, den vil jeg egentlig bare sætte på. Og så vil jeg hoppe ud i bad. Gyldendal, du lytter til min bog Kvinde kendt din historie. Spejl dig i fortiden. Hey guys. Nu er jeg kommet ud af badet, og jeg har lige fået gjort mig lidt klar. Jeg har taget et outfit på, og jeg har lagt noget makeup, og jeg har lige fynset mit hår lidt. Og
Jeg kan se, at jeg nåede at få lyttet 49 minutter til den her lydbog. Men som sagt, så er den her video altså i samarbejde med Nextory. Hvis der er nogen, der sidder derude og ikke ved, hvad Nextory er, så er det altså den her platform, hvor du kan lytte til lydbøger og læse e-bøger. Der er alverdens bøger derinde. Jeg kan rigtig godt lide Nextory, fordi at jeg foretrækker helt klart at lytte til noget. Jeg lytter vitterligt altid til podcast eller lydbog, når jeg for eksempel er i bad, eller skal rydde op, eller laver mad. Alt det, hvor jeg ligesom laver noget, hvor at man godt kunne bruge lidt underholdning imens. Jeg har lige startet på den her lydbog, Kvinde kendt din historie, og jeg er allerede helt vild med den. Jeg vidste ikke helt, hvad det var, men nu har jeg lyttet til den. Det er simpelthen så fedt. Det er ligesom bare at få læst godnathistorier op, og man kunne ikke lide det, da man var lille. Hende, der har skrevet den, hun hedder Gry Jeksen, og hun er en kvinde, og er blevet uddannet historiker, men det, som der gik op for hende, det var, at hun aldrig rigtig havde hørt noget om kvinder. Hun havde ikke lært noget som historiker om kvinder og kvinders historie, og bare generelt kvinder. Så det hun ligesom valgte at gøre som nyuddannet historiker, det var virkelig at dykke ned i kvinders historie, og ligesom finde alle de her kvinder, som har gjort noget ved historien, som man egentlig aldrig rigtig sådan der har hørt om. Fordi er det ikke rigtigt, når man sådan har haft historie i folkeskolen, eller når jeg har haft det på gymnasiet, det er vitterligt altid mandlige og mænd og mandlige navne, og alt handlede om mænd. Og det er der selvfølgelig heller ikke noget galt med, fordi selvfølgelig har der også været nogle store mandlige personer igennem historien. Men det, som der er så fedt ved den her bog, det er, at hun finder alle mulige kvinder. Så siger hun hendes navn og hvad tid de levede, og jeg har hørt helt ned fra 1500-tallet allerede. Og lige nu, der er det kapitlet omkring uddannelse, og jeg har allerede hørt om, I kender alle sammen Tycho Brahe, eller man har i hvert fald hørt hans navn før. Hvad man ikke vidste, var, at han havde en søster, der hed Sofie, som var lige så meget into alt det her videnskab, som han var. Det var bare det, at hun ikke måtte uddanne sig eller lære om det, fordi hun var en kvinde. Men ham her Tycho, ham her Tycho Brahe, han fortalte alt, hvad han havde lært til sin lillesøster, og hun nåede faktisk at skrive alle mulige bøger, men de her bøger, de blev aldrig udgivet, eller de er heller ikke sådan bevaret, så man har dem heller ikke den dag i dag. Men når man tænker på, hvor kendt hendes bror blev, og hun ikke gjorde, fordi vitterligt på grund af hendes køn, så er det lidt fucked up at tænke på. Jeg har lært om hende, der boede hernede på Bredgade i en lille lokale, som fik kvinder til godt at måtte gå på universitetet, fordi dengang så måtte kvinder virkelig ikke gå på universitetet. Fordi man mente, at kvinder kunne forføre ugifte mænd og få dem til sådan der, ikke at kunne koncentrere sig. Hvor er det samtidig spiller sammen med her? Det er crop top situationen. Ej, jeg kunne bare virkelig godt drage paralleller til den her crop top debat. Det der med, at piger ikke skal have crop top på, at de skal ligesom klæde sig anstændigt, fordi at drenge skal kunne koncentrere sig. Og det var præcis derfor, at kvinder ikke måtte tage på universitet. Back in the days. By the way, crop tops for the win. Den er virkelig god, og jeg er allerede kun 50 minutter inde i den. Og hvor lang er den? Ja, jeg mangler 7 timer og 40 minutter, så der er sikkert rigtig mange andre kvinder, som jeg lærer om. Det synes jeg bare er mega interessant, så hvis du også synes, at sådan noget interessant, og egentlig bare sådan godt lige vil gå og få læst nogle gode historier op, det er faktisk rigtig spændende, fordi sådan, man får lidt vildt bare læst historier op. Men i hvert fald, hvis du også godt kunne tænke dig at afprøve Nextory, så har jeg altså en rabatkode, som gør det muligt for dig. Du kan gå ned via linket i min beskrivelseboks, og så giver jeg koden Louise Madsen, der ellers sparer 45 dages gratis på Nextory. Det vil sige, at i 45 dage, så kan du bare læse livet løs gratis. Så kan du også se, om det er noget, du finder interessant. Det er ligesom bare sådan en lille gratis prøveperiode for dig. Og det kan jeg helt klart anbefale dig, fordi at jeg elsker det. Hey. Jeg skal faktisk bare lige rydde min lejlighed lidt op. Jeg synes, der roder lidt. Okay, så jeg har lige gået og ryddet lidt op, fordi at det trængte der virkelig til. Men der er faktisk noget, som jeg lige vil få gjort. Shit, den blå øjne. Nå, i hvert fald, jeg har købt et tæppe. Nu har jeg by the way se mit outfit. Se, hvor så flot det er. Det er sådan en åben ryg. Det er fra Amalie Stars kollektion med Naked. Men i hvert fald, jeg vil gerne tage det her tæppe ud, hvor det skal være. Så det tænker jeg, vi kan få gjort. Skal bare lige hente en saks. Tæppet, det skal være herovre, det er fordi, jeg skal have lavet noget helt anderledes her. Min sofa og mit bord skal slet ikke være der. Det skal være nogle helt nye møbler. Men mit tæppe, som jeg har fået hjem hertil, det er kommet, så jeg tænkte, det var oplagt lige at få det sat på plads. Så jeg skal lige rykke de der ting, så det kan komme ind der, hvor det skal stå.
Så her er det. Yes, det indrammer i hvert fald ret godt, det som jeg skal have herover. Kan du godt brække sit store tog af at få en sofa ned over den? Jeg sidder lige og relaxer lidt her i min sofa, og ved I hvad jeg spiller? Geometry Dash. Okay, hvis nogen af jer har spillet det der, I var mindre, så ja. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men jeg kan lige ud til forsiden. Jeg spillede det så meget i 5. klasse, sammen med Sille og Dyveke. Det er så grineren. Nu prøver vi den her. Det er den, jeg er nået til. Nej. Prøv at se, hvor mange jeg har klaret. 1'eren, 2'eren, 3'eren, 4'eren, 5'eren, 6'eren, 7'eren, og så mange af de her. Det er faktisk bare det, jeg sidder og spiller lidt inden. Jeg er i gang med at lige at tage mig sammen til at gå op og lave frokost i form af lasagne. Nu skal jeg lave mad. Det larmer lidt herude. Jeg er i gang med at tørre nogle håndklæder, jeg er i gang med at vaske dem. Okay, men til min lasagne, der skal vi bruge løg, hakket oksekød, noget tomatsov. Det her, det er sådan noget passata, jeg plejer at købe. Noget tomatpuré. Den her mornæsov, som er den absolut bedste. Så skal vi bruge ost. Vi skal både bruge noget mozzarella og noget cheddar. Så skal vi bruge lasagneplader. Og vi skal også bruge oksebouillon, oregano og basilikum, hvidløgspulver, all around krydderi. Det er en mega børnevenlig, nem lasagne, men den smager bare så godt. Den har masser af smag, og så er den mega creme. Så ja, den skal vi egentlig bare begynde at lave. Så jeg har lige puttet lasagnen ind i ovnen, og så skal den egentlig bare have 35 minutter, og så er den faktisk klar, og det passer også med, at det cirka er frokosttid for mig. I hvert fald, jeg er stadig i gang med at lytte til den her Kvinde kan din historie, og jeg har altså lyttet i 2 timer nu. Det går hurtigt. Lige nu der er vi inde i kapitlet ægteskab, så der fortæller hun om alle mulige kvinder, der har haft noget med det at gøre og sagt sig imod og sådan noget. Okay, så klokken den har lige ramt 4, og lasagnen den er kommet ud af ovnen, og den dufter seriøst så godt. Her kan I se det. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil skære et godt stykke, og så vil jeg hygge lidt med det. Okay, så jeg lige skåret min luksus lasagne ud, så jeg lige kan sidde og spise det her i sofaen. Og så vil jeg lige se ud og se lidt Mathilde Remy, og hun har lige sagt, at hun er gravid. Jeg ved ikke, hvad der sker for mig her på tiden. Alle, der bliver gravide og skal have børn og alt muligt, ikke? Og jeg begynder bare altid sådan næsten at græde. Jeg synes bare, det er så smukt. Også den dag, man selv bliver gravid. Okay, guys, så klokken den er 18:15. Og jeg kommer til at tanke om, at jeg engang lavede et program sammen med DR, der hed Designpigerne. Og det blev altså filmet, da jeg gik i 7. klasse. Og hvis man tænker på, at jeg er student nu, går ud af gymnasiet, så er 7. klasse altså ret lang tid siden. Og det må være slut 2015, start 2016. Så det er jo sådan noget snart 6 år siden cirka. So that is crazy. Og jeg tror faktisk stadigvæk, at det ligger derinde. Fordi at nogle gange så ser jeg bare folk, de ser det. Og så er de sådan, er det ikke dig? Yes, det er det her designtalenterne. Hvad skal der ske? Det er den her, 3 piger konkurrerer på kreativitet og stil, da de 2 stylister Nico og André stiller dem til opgaven om at skabe et outfit til en kendt YouTuber. Jeg har seriøst ikke set det her afsnit, siden det blev sådan lavet. Og der står, at det var 3. maj 2016, og jeg tror, det er filmet i vinterperioden, for jeg kan huske, at det var mega koldt. I dag i designpigeren outfit of the day. Pigerne skal lave et outfit til en kendt. Oh my god! Og prøv, jeg kan bare huske, da jeg sådan der blev valgt til at skulle være den der kendte, der kom, og de skulle lave tøj, for jeg kan bare huske, jeg følte mig. Det var det vildeste. I dag kommer der nemlig en gæst, som I skal lave et outfit til. Hun kommer her. Tag godt imod hende. Det er løgn.
Hej, velkommen til Louise. Tusind tak. Hun kommer her. Så godt imod hende. Jeg var nødt til lige at gense det der. Hej, velkommen til Louise. Hvad sker der? Hvordan kan jeg og den pige, jeg ser på skærmen, være samme person? What? Der er sket meget. Også mit tøj. Og jeg kan bare huske, at det var faktisk real, det her. Altså, de vidste ikke, det var mig, der kom ind. Men så skulle vi tage den igen og igen, hvor det så skulle virke surprised igen. Det er Louise Madsen, der kommer ind ad døren. Der panikker jeg lidt, fordi hun var sådan den første sådan rigtig YouTuber, jeg så. Og sådan, så det var sådan lidt, oh shit, okay, jeg skal se tøj til min idol. Mit navn er Louise, og jeg er YouTuber i min fritid. Okay. Oh my god. Det her er et klip fra mine gamle videoer, som jeg har slettet. Og hvorfor har jeg slettet dem? Er vi klar til at se? Hej alle sammen. Det sidder her med en kop te. Jeg elsker bare tøj. Ej, den er sjov, den her. Den ser bare super cool ud, og det er lige min se. Hvorfor har jeg slettet dem? Altså, oh my god. Okay, lad os lige tage mit outfit. Hvad er det, jeg har på? Jeg har nogle sorte sneakers. Så har jeg nogle skinny jeans, sorte, med huller på knæene, som jeg selv havde klippet. Og så sådan en der denimjakke. Super i min fritid. Hej, velkommen. Hvad skal der ske for min makeup? Jeg vil seriøst gøre alt for at kunne se alle de her videoer igen. Hvis der sidder nogen, der ser med på den her video, som kan huske de her videoer, ikke? Så gå ned og skriv. Hvad skal de skrive? Gå ned og lav en kaktus emoji. Så bare tøj. Ej, det er sjovt. Og det der var sådan, hvor jeg skulle gøre mig klar til nytår, kan jeg huske. Jeg havde lige købt en beauty blender, jeg havde aldrig prøvet det før, så det var sådan lidt review. Ej, og det der filmet fra mit gamle værelse, der jeg boede i Valby med min mor. Oh my god, det var for real der, at alt mit YouTube startede. Det var i den lejlighed. Ej, og det var min pinligste video af det her, jeg så. Men altså, dengang var jeg jo mega lille. Ej, hvor ville jeg gøre alt for at se de her videoer. Hvorfor fanden har jeg slettet dem? Jeg forstår det ikke. Altså, hvis der er noget, jeg kunne skælde mig selv ud for dengang, eller virkelig bare nive mig selv i armen for. Det var ligegyldigt, hvor stor perfektionistisk flip du får. Så lad være med at slette dine gamle videoer. Ej, hvor ville jeg ønske, jeg havde dem alle sammen den dag i dag. Og det sjove er, at hende og Freja, hende mødte jeg faktisk til Sille Studentergilde. Jeg var sådan lidt, har jeg ikke set dig før? Okay, så jeg var den, der skulle ind. Hvorfor? Mit ansigt ligner slet ikke mit ansigt. Jeg har meget mindre øjne, føler jeg. Nu kan vi se den t-shirt, jeg havde på. Simpelthen en grøn, kakkegrøn, lidt krøllet t-shirt i en lidt for akavet længde. Måske ved, så elsker jeg tøj. Men Louise er sej, fordi hun er sig selv, og hun viser sig, som hun er. Så jeg tænker, du kan forklare. Jeg kan godt lide sådan, når det er lidt basic, men så har man twistet det op med noget farvet, og så kan jeg også rigtig godt lide sådan striber. Okay, så kunne godt lide, hvis det var lidt basic, men at man twistede det op med lidt farve. Og så kunne godt lide striber. Jeg kan godt huske, det var lige der, hvor at Nørregård på Strøget, det var sådan nyt for mig, og jeg ville have alle der stribede trøjer derfra og sådan noget der. Det kan jeg godt huske. Så får I stillet et moodboard til rådighed. Det kan I se herovre på jeres side. Hvad fuck er det her for et moodboard? Og så står der bare mig. Lad være, det er et billede af mig, da jeg var 12, og jeg var på photoshoot. Hvad er det for nogle billeder? Om lidt så kommer jeg rundt sammen med Louise Madsen, og så kigger vi på det, jeg har lavet. Louise Madsen. Jeg har lavet en hat, og så har jeg en hat. Den her blazer med sådan et bånd. Altså jeg tænker, den her blazer, det er super fedt, du har lavet det her, men den mangler måske lidt, fordi den har den her lidt matte farve, at der godt lige kunne komme et eller andet ind, som lige sagde, kapav. Okay, så den røde blonde dims, hun havde klistret rundt om, var den ikke nok kapav i sig selv, eller hvad? Vil du ikke lige fortælle Louise lidt om... Og hvad sker der for min t-shirts længde? Hvad? Næsten ned over numsen, og så den der jakke, der er kort. Ej, hvad sker der? Jeg kunne da i det mindste have valgt et eller andet, der var lidt sejere. Jeg kunne da se, at jeg havde lavet lookbooks og sådan noget før. Og så havde jeg lavet nogle huller her. Den mangler lidt, kan jeg godt se. Et eller andet med noget, der kan... Den mangler lidt. Jamen, ja, der er lidt. Ja, måske noget midter eller sådan. Ja. 3, 2, 1. Nå, nu er vi færdige. I nåede det? I en slags blonde på, og så da I sagde, at... Nej! Prøv at se mig. Hvad? Hvad skal der ske? I forhold til min stil har du ramt det meget godt med de der striber i sort og hvid. Det er også meget sødt program, ikke? Fordi jeg tror, vi alle sammen godt, vi kan sådan i dag sige, at sådan... Hvad? Det er rigtig fedt at få ros, også fordi altså, hun er sådan ret kendt og ret sådan wow-agtig. Så...
Hvor hun sidder. Prøv at se mig. Prøv at se mig. Jeg er totalt kendt og wow-agtig. Watch me now. Nu er det nu. Jeg synes, de har klaret rigtig godt. De rammer rigtig godt min stil, og man kan se, hvor meget de har nået på så kort tid. Der er faktisk to outfits, jeg godt kunne se mig selv i. Men der er måske et af dem, jeg er lidt mere til end det andet. Hør med stemme. Vinderen er... Hvem er vinderen? Dig, Freja. Jeg kan bare rigtig godt få en outfit. Hey, Freja. Hvad jeg tænker, vi kan tage et billede lidt der på min Instagram, så er det lidt stille. Ej, det bliver nødt til at sætte Cecilie der. Ej, hvor det sjovt. Det var da grineren at se tilbage på. Jeg tænkte, det kunne være en lille sjov input her til min vlog. Jo, men klokken den er lidt over 6, og jeg skal til ud af døren. Og det er fordi, at jeg skal ud og have lavet vipper. Og min vippedame, hun er bosat ved Vestamager, så jeg skal bare lige tage metroen. Men sidst jeg var hos frisøren, der glemte jeg altså min striktøj, så jeg skal lige forbi min frisør, som ligger på Islands Brygge, for at hente den. Og jeg bliver klippet hos en frisør, der hedder Artea, der ligger på Leiksgade. Og kæmpe anbefaling. Det kan være, at jeg lige når at filme lidt, når jeg er derhenne og hente min trøje. Men ja, jeg har egentlig bare taget jakke og sko på, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal til at smutte. Nå, nu er jeg kommet til Islands Brygge, og jeg er lige på vej op til frisøren. Der var i metroen, var der en stiv mand, eller han var virkelig klørestiv. Men det der var, det var, at han var blind med blindestok. Og sådan, det var bare mega synd, og man kunne ikke rigtig hjælpe ham, fordi han var mega stiv, og han råbte alle. Men det var ham, der gik ind i dem, og sådan, alle gik sådan i panik. Men frisøren ligger lige her rundt om hjørnet, og så kan jeg lige tage min trøje, og så det egentlig videre til at få lavet vipper. Nå, nu er jeg lige kommet ind på hos min skønne frisør. Og det er Thea, og hun er ejer af Artea, som ligger her på Islands Brygge. Og jeg har lige fået en lille goodie bag. Og det er en masse produkter. Mm, du kan godt glæde dig. Ja, jeg glæder mig til at se det. Så hvis I skal have ordnet hår, så tjek der lige Artea ud. Det er i hvert fald der, jeg får lavet mit hår, som er meget efterspurgt. Jeg glemte min fucking goodie bag. Så må jeg gå tilbage. Jeg var næsten ved stationen. Nu er jeg tilbage. Jeg fik lige hentet min pose, jeg havde glemt. Og jeg har fået lavet vipper, så nu ligner jeg altså lidt mere mig selv igen. Og der er rigtig mange, der spørger, hvor jeg får lavet mine vipper. Jeg får lavet mine vipper hos CBH Beauty Parlor. Og det har jeg egentlig gjort sådan on and off siden 1. G. Det er i 3 år nu. Jeg er egentlig bare på vej op til metroen, og så skal jeg bare hjem. Hey guys, så jeg er lige kommet hjem. Klokken den er 9:15. Og jeg vil egentlig bare lige fjerne min makeup. Og så vil jeg faktisk bare lægge mig ind i min seng og sådan slappe af, så jeg kan sove. Som jeg også sagde i morgen, så står jeg mega sent op, og det skal jeg bare ikke i morgen, fordi at i morgen, der skal jeg både redigere den her video og sende den til godkendelse, så den kan komme til godkendelse fredag. Og så skal jeg også ud på optagelser til en serie, der hedder En for holdet. Jeg ved ikke, måske jer, der er lidt yngre, I ved, kender måske til den der ultraserie, der hedder En for holdet. Jeg er faktisk også med i en af scenerne. Jeg er med i en scene, hvor der bliver holdt et pool party, og så fik jeg faktisk også en replik, så jeg tror, det kommer ud her til efteråret, og det glæder jeg mig mega meget til at se. Nå ja, og så glemte jeg helt at sige, at jeg nu altså har lyttet 3 timer til min lydbog, for jeg lyttede nemlig også imens jeg lå og fik lavet vipper. Men jeg kan se, at mit kamera, det lyser altså rødt nu, så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil se at sige farvel. Tusind tak, hvis du så hele vejen hertil. Det betyder så meget for mig. Og hvis du så hele vejen hertil, så synes jeg, at du skal gå ned og skrive Lutzi. Det er, hvad min familie kalder mig. Det er mit kælenavn i min familie. Og det har det altid været. Og jeg ved ikke, jeg har aldrig rigtig hørt det før med folk, der hedder Louise. Og så vil jeg egentlig bare sige godnat. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!